Hej. Nu vil jeg vise, hvordan man bruger GeoGebra til at lave eksponentiel vækst ved hjælp af 2 koordinatsæt. Jeg vil bruge et eksempel fra FST maj 2014 opgave 3.8 til at vise, hvordan man finder en funktionsforskrift for en eksponentiel vækst. Og hvis vi kigger på opgaven, det står, du skal vise, at Brasiliens befolkningstal i gennemsnit vokser med 2% om året fra 1961 til 2010. Og hvis jeg går der i vort GeoGebra, jeg går tilbage og aflæser på selve grafen. Det er de punkter. Det ene punkter er 1961, 75 millioner. Og jeg aflæser 2010, 195 millioner. Jeg kunne også godt vælge et andet punkt på koordinaten, for eksempel år 2000 og 175 millioner. Men jeg har valgt den fra 2010, det vil sige 195 millioner. Så går jeg der, og laver jeg net gitter. Går jeg i input, skriver jeg first punkt 0,75. Jeg undgår at skrive 85 millioner. Og skriver jeg også, det går 49 år, så det er punkt 49, 195. Så går jeg i flyt tegneflad og trækker helt ned til 195. Cirka det her. Sådan. Og x-værdierne det er 49. Det er ene nummer punkt 2. Ja, det er her. Og heroppe i input skriver jeg over fit vækst. Og det kommer list med punkter. Så skriver jeg punkt står A, står B, enter. Og så kommer funktionsforskriften under algebra-vindue. Jeg går til flyt, og mus ned og trækker den her. Og så kan jeg godt trække lidt ned, den går ned til sådan. Og hvis vi kigger på funktionsforskrift, fx er lige med 75 og 75 millioner. Her det er 75 og svarer til B, og 1,02 svarer til A, opløft i x, det antal år. Så kan jeg ændre farve på grafen. Skifter jeg farve til rød. Og det kan jeg også skifte den der til rød. Så markerer jeg. Inden vi går og markerer den, jeg skal også vise noget. Her tegneblok. Under tegneblok har x-aksen, y-aksen og gitter. Jeg går i x-aksen, og så står kun positive retning. Og hvis I kigger lige pludselig til venstre side, alt det der gitter bliver fjernet. Og hvis jeg går i y-aksen, og så skal kun positiv, og så den alt det der væk. Så på den måde, jeg har kun det koordineret fra x og positive, både x-aksen og y-aksen. Enter. Så kan jeg flytte det her. Og nu går jeg i redigering. For at markere. Flyt. Under redigering, kopi tegning. Så har jeg skrevet opgave i forvejen.
3.8 viser, at Brasiliens befolkningstal i gennemsnit er vokset med ca. 2% om året. Så Ctrl V. Så har jeg tegning. Så går jeg ned og bruger min WordMat, kastprogram WordMat. Så Alt M, og jeg har A. Jeg skal finde procenten, så P, Alt P procent er lige med A minus 1 er lige med 1,02 minus 1, så kan programmet regne for mig, og derfor går jeg i WordMat under indstilling og exakt, ja, okay, og så er jeg Alt B, nu beregner den 0,02, men jeg skal have 1%, så jeg kan godt gange med 100, nu skal jeg vise nu, og Alt B, så kommer 2, så, men er 100%, så jeg skal skrive procenttegn på 100, og på det procent, ja, så er det svar til opgave 3.8, selvfølgelig med en konklusion til sidst. Tak for denne gang.